Okay. Jeg skal bruge de 4 S'er. Og jeg kan finde de 4 S'er på sådan lidt mærkelig måde her, hvis det er, at jeg tager de 4 S. Sådan der. Det første S kommer der. Og det andet S, det kan jeg sådan dele mig til sådan, at ja, tror jeg, det andet S, det er her. Det tredje S, det kan jeg få frem sådan her. Det 4 S kan jeg vise på en lidt anden måde, nemlig hvor det er, jeg tager spillet, yes, og så popper det sådan noget spillet. Sådan der. Men det er de 4 S'er, jeg skal bruge til det her trick her. Og S'erne, det er jo sådan de magiske kort i spillet. Og det kan I se hvorfor nu her. Så hvis jeg tager ruder, klør, hjerter og spares, vender om her, 3, sådan der. Så tager jeg det første S og lægger noget der. Så kan jeg tage et S her, klemme det sammen, så det bliver meget lille, og lægge ned der. Det var det første. Så hvis jeg tager her, så kan jeg tage det andet S, klemme den sammen, så den bliver meget lille, og lægge det ned her. Men nu kan jeg lige prøve at vise jer det på en lidt anden måde her. Nemlig hvor jeg tager 3 S'er ned her. Så kan jeg vise jer det hele igen, bare med spar S. For hvis jeg kan vise jer sådan helt visuelt her, spar S, jeg tager sådan her. Så kan jeg klemme den sammen, så den bliver meget lille, og så kan jeg lægge den ned her. Men problemet er, jeg kan ikke gøre det her med S'erne, og det skal man kunne for at blive verdensmester. Men det kan jeg jo ikke. Så jeg bliver nødt til at gøre det med kongerne, og det er simpelthen så mærkeligt.